Hej, velkommen til Simple One. Jeg har her fat i et bækken setup komplet med en 15 tommer hi-hat, et 20 tommer ride, et 16 tommer og et 18 tommer crash. Alle bækkener ud af Anatolians Mystic-serie. Mystic-serien er den her ikke drejet eller udrejet bækkenserie, og det giver den nogle helt særlige egenskaber. Den er meget artikuleret. Der er ikke voldsomt meget efterklang i bækkenerne, i hvert fald ikke i crash-bækkenerne. Og så har den her sådan tørre og lidt rustikke lyd, som er ret fed og passer meget godt ind i mange af de sådan lidt nyere, mere moderne klangidealer for trommeslager. Specifikationerne for det bækkensæt kan du læse på siden, men jeg vil lige rulle en demo af det samlet set. Jeg kan sådan overordnet sige lidt om bækkenerne. Lad mig lige prøve at tage crash-bækkenerne til en start her. Der kan du høre, 16 har en ret kort efterklang. 18 har lidt mere efterklang i sig, så også et lidt større bækken. Lad os lige prøve at se, hvordan de reagerer på oversiden. Så altså et par mørke, lidt dæmpede bækkener med en meget sådan rustik, fed klang. Ride-bækkenet. Igen har vi den her sådan lidt dæmpede, afrundede, mørke karakter, som ligesom er, hvad skal man sige, man holder lidt igen. Det er sådan lidt dødt at spille på efterklangsmæssigt. Men det giver så ikke desto, eller hvad hedder det sådan noget, i kraft af det, kan man sige. Så får du et meget artikuleret anslag, altså et tydeligt stikanslag, hvor der ikke er så meget, der ligger og rumler imens. Og det er også et solidt bækken på den måde, at det ikke er et, der stikker af. Man kan dårligt nok crash op på kanten. Og selv hvis du banker hårdt nok til det crasher, så har det stadig det her kontrolleret over sig, hvor det ikke stikker af. Hej af den! Det er en ejet, hvor man kan mærke, at der er noget mad i. Altså, den har nogle rimelige, sådan, ikke tunge bækkener, men der er alligevel noget vægt i dem. Det er en 15 tommer, som sagt. Og det giver en ret klar artikulation, men faktisk lidt overraskende høj pitch i også. Så den kommer godt igennem, og den har den her klarhed, når man åbner. Kan den have? Fordi man åbner den, hvor bækkenerne får lov at arbejde sammen, så er den heller ikke sådan fuldstændig, tykkere er de ikke, end at der sker noget lækkert, når man begynder at åbne dem. Og jeg vil sige, i tilfældet har jeg den her, så er der altså ret god volumen. Så en 15 tommer her, der kommer godt igennem. Sættet her kan du købe samlet på Simple One, og her ruller jeg lige en samlet demo.